Det her, det er ikke magi. Det er en superleder. Og superleder, de kan komme til at give os masser af grøn energi en gang i fremtiden. Og måske hjælpe os med klimakrisen. Kåre Ivy. Jeg synes, det her det er ganske behageligt. Men for Emil, så er det måske lidt hårdt. Det er fordi, vi møder en masse modstand. Altså, når vi kører igennem luften, så skubber vi jo på luften. Og luften skubber ligesom også tilbage på os og giver modstand. Det er altså ikke bare vindmodstand. Der er også rullemodstand mellem dæk og vej. Og der er modstand i lejerne på sådan en cykel her. Der er masser af modstand. Og det er også derfor, når jeg stopper med at køre rundt på pedalerne, så stille og roligt, så bliver vi altså også bremset op her på cyklen. Og det er ikke kun på sådan en cykel her, at man snakker om modstand. Det gør man faktisk også med strøm. Her, der har jeg en batteripakke og en lille pære, og når jeg tænder, ja, så lyser den. Ja, det er fordi strømmen den løber ret fint igennem den her ledning. Men strøm oplever altså modstand. Der er modstand i den her ledning. Her, der er det så lidt, at det ikke betyder noget. Men det kan betyde noget, hvis man for eksempel snakker om vedvarende energi fra sådan nogle solceller her. Det er jo nemlig sådan, at solen den skinner jo ikke altid der, hvor man har brug for strøm. Hvis solen overhovedet ikke skinner hjemme i Danmark, så kan det til gengæld være, at der er masser af solskin her i ørkenen, hvor sådan nogle solceller her vil være effektive. Udfordringen er bare, at der kan være ret langt fra Danmark til det sted, hvor solen skinner. Og så har man brug for rigtig lange ledninger. Og man kan altså ikke bare flytte strøm på tværs af kontinenter, fordi ledningerne bliver så lange, at modstanden bliver for høj. Hvis vi nu forestiller os, at det her batteri, det er for eksempel en dansk solcellepark, der laver grøn strøm. Ja. Og så har vi så en ledning, der går hen til et hus i Danmark, der gerne vil bruge strømmen. Og når strømmen så løber, ja, så går den igennem ledningen, og der kommer masser af strøm hen til vores hus. Yes, ikke noget problem. Her der har vi en pære magen til, og der har vi en meget lang ledning. Så kunne vi forestille os, at batteriet, solcelleparken, vindmøllerne ligger langt fra Danmark. Sætter vi lige en lang ledning på. Fordelen ved en solcellepark langt fra Danmark, det er, at man kunne for eksempel ligge et sted, hvor det er dag i Danmark. Mens vi har nat. Vores solceller fungerer ikke rigtigt om natten, hvor solen ikke skinner. Men der er jo andre steder på jorden, hvor solen skinner. Godt. Sådan der. Er du klar? Jeg tænder for den grønne strøm. Den løber igennem ledningerne. Og der kommer også en lille bitte smule strøm frem til vores pære, vores hus. Men ingenting i forhold til, at det bare var en kort ledning. Det er fordi, at når vi har en lang ledning, så har vi meget modstand. Rigtig meget af energien i strømmen går tabt i modstand i ledningen. Fuldstændig ligesom, at vi også med modstand på cyklen, der bremsede os, så bliver strømmen altså bremset i en lang ledning. Og det er derfor, man ikke bare kan flytte strøm på tværs af kontinenter, fordi der er modstand i ledninger. Og det er her, den svævende superleder fra starten, den kommer ind. Fordi en superleder, det er et materiale uden nogen som helst elektrisk modstand. Så hvis man nu kunne lave ledninger ud af superledermaterialer, så kunne man flytte strøm fra en vindmøllepark langt ud i Atlanterhavet, eller geotermisk energi på Island, eller solceller langt væk, og få det hjem til Danmark. Så superleder altså en form for metal, der har nogle pænt vilde egenskaber. Det kan lede strøm helt uden, at der er noget tab i ledningerne. Og så kan superleder faktisk også svæve over magneter. Superlederen er bare desværre ikke vores. Den har vi lånt af Christine, som er PhD-studerende på Københavns Universitet. Altså Christine, her der har vi jo en svævende superleder. Et materiale uden elektrisk modstand. Hvorfor er der ikke bare bygget lange kabler af det der? Desværre er det super upraktisk, så det kræver, at man køler den ned til under den kritiske temperatur, hvilket er minus 183 grader. Og det er ret upraktisk at bygge frysere rundt om vores kabler til, at vi kunne lede strøm ved den temperatur. Minus 183 grader er pænt koldt. Ja, ja, det er meget koldt. Skal alle superledere være så kolde som den her? Faktisk så er der nogle af dem, de skal være endnu koldere. Minus 240, eller koldere endnu. Så vi har det, der hedder type 1 superledere. Ja. De er som regel superledende imellem minus 270 og 240 grader. Vi ved for den type superleder, at der er det ligesom atomerne, som svinger på den rigtige måde, som får hjulpet elektronerne på vej til, at de kan komme igennem materialet uden modstand. Så dem forstår man præcis, hvordan virker, hvorfor de bliver superledende? Ja, dem har vi en forståelse for, hvorfor virker. Så sådan en som den her, som jo i godsøjne er varm. Ja. Hvorfor virker den? Hvorfor er den superledende? Jamen, det ved vi faktisk ikke. Og det er det, vi prøver at finde ud af. Vi ved, at den er varmere end de andre typer. Og vi prøver så at forstå, jamen, hvad kan det så ellers være for en mekanisme, som kan gøre, at det kan lede den her strøm uden nogen modstand overhovedet. Et superledende materiale, det kan for eksempel bestå af en blanding af metaller. Men der er altså nogle af de her superledere, nogle blandinger af metaller, som man ikke ved, hvorfor er superledende.
Og når man ikke ved, hvorfor de er superledende, ja, så kan man heller ikke bruge den viden til at designe nye superledere, der for eksempel virker ved højere temperaturer eller bare meget billigere. Derfor så skal de materialer undersøges. Men man kan ikke bare kigge på dem med et almindeligt mikroskop, for det er ekstremt småt. Okay, så helt kort så går min forskning ud på at finde ud af, hvorfor det er, at materialer bliver superledende. Den teknik, som jeg bruger, det er det, vi kalder for neutronspredning, og det er det, vi kan gøre her på ESS. Og neutronspredning, det kan vi bruge til at forstå både, hvordan at materialer de sidder sammen, og hvilke magnetiske egenskaber de har, og det kan vi gøre helt ned på atomstørrelse. Så Christine, hun bruger altså det her neutronspredning til at undersøge materialer, og det er det rigtig, rigtig, rigtig godt til. Udfordringen, når man arbejder med neutronspredning, det er meget, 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 meget småt. Ja, det er i hvert fald udfordringen, når man skal forklare, hvordan det virker, fordi sådan en neutron, den er lille, ja. Hvis man skulle have 1 gram neutroner, så skulle man bruge sådan cirka 1 million milliarder neutroner. De vejer cirka 1 gram. Det er absurd småt, ja. Så og meget mindre end noget, vi kan se og filme og vise. Så vi vil prøve at bygge en kæmpe udgave af neutronspredningsmodel. Ja, så der skal vi bruge nogle bolde. Så skal vi bruge sådan en Nerf gun her. Og lidt snor. Ja. Og det skal vi bare sætte sammen. Det havde været rigtig meget nemmere, hvis jeg havde beholdt dem i den her, havde det ikke? Utrolig meget nemmere. Jeg starter på de her bolde. Gør du de andre passer? Ja. En bold. Au! 2 bold. Det er lidt noget pillearbejde, det her. Ja. Prøv lige at se, er det et fint mønster til gengæld? Et virkelig fint mønster. Sådan. Den har alt ikke siddet, som det skal. Det tror jeg. Og når man kigger ned igennem det sådan her, så ser det ens rigtigt ud. Checks! Det her, det kan alle se, hvad er. Ja, et styks neutronspredningsmodel. I kombination med den her. Ja. Så siger det, vi har bygget en model. Det er en masse bolde og lidt plade. Kan det være en kæmpe forstørrelse af din neutronspredningsmaskine? Jamen, det synes jeg er rigtig godt. Der er forskellige bolde, der illustrerer, at du har forskellige atomer, og du har forskellige farver, det vil sige forskellige typer atomer. Ja. Så altså, det her noget, det skal forestille at være det materiale, du skal undersøge for, om, hvorfor det er superledende. Ja, det kunne godt være en god illustration af det. En kæmpe forstørrelse af en lille bitte prøve. Ja. Ja. Hvad er det så, du gør med det, når du laver neutronspredning? Jamen, det jo, kan vi jo meget godt illustrere med den her Nerf gun og de her pile. Fordi at, hvis vi nu forestiller os, at sådan en Nerf her, det er en neutron, jamen så er det egentlig et ret simpelt princip, for du tager din neutron, og så tager du så og skyder det hen imod prøven. Din prøve. På ESS, hvor Christine forsker, der bruger de selvfølgelig ikke skumpile til at skyde mod prøverne. Der har de en stor maskine, der producerer virkelig mange af de her bitte små neutroner, som de så skyder afsted mod det materiale, den prøve, som forskerne gerne vil blive klogere på. Og der var ligesom pile, der fløj i alle mulige retninger. Nogle fløj bare direkte igennem. Og, yeah. Men der var også nogen, der røg tilbage og ud til siden. Og hvad får du så ud af det? Jamen så ud fra, at jeg ved, at der er nogen, der flyver ud til siden, jamen så har de jo så kramt materialet og atomerne og alt det, der er inde i materialet. Og det er det, jeg er interesseret i. Så hvis jeg ved, hvor de røg hen, jamen så kan jeg regne tilbage for at prøve at se, hvad var det for en slags ting, de ramte inde i materialet. Nu er det her jo en forstørret udgave af neutronspredning. Hvor småt er det? Er det sådan, ligesom du gjorde her med Nerf gun, sådan et skud, en neutron? Det er markant større, så vi har flere millioner af neutroner, der rammer vores prøve hver eneste sekund.
Og derudover, så er der er mange af dem, de flyver bare lige igennem. Men der er også flere tusind, der kommer ud til siderne, som vi detekterer i vores rundt om i de forskellige men det er også, altså, det er også, synes jeg også er lidt vanvittigt at forstå det her. De der neutroner, de er simpelthen så små, at selvom skyder flere millioner afsted, så flyver de direkte igennem materialet. Fordi vi er enige om, det er en form for metal eller et eller andet. Det er metal. Altså noget hårdt. Det er noget virkelig hårdt, ja. Men der flyver neutronerne bare direkte igennem, simpelthen, nogle af dem. Og så i virkeligheden, det du så bruger til det er alle de neutroner, der bliver skudt ud og finder ud af, hvor de lander hen. Om de lander over ved mig, de lander ved Kåre, eller de lander på den anden side, så fortæller det noget om prøven. Ja. Hvordan kan det hjælpe til at finde frem til, hvordan superledere de virker? Jamen, så hvis jeg nu ser, at der er magnetiske egenskaber inde i en superleder, kan det have noget at gøre med, hvorfor et materiale er superledende, for eksempel. Og også ved at sige, okay, jamen, hvordan er atomerne, hvordan sidder de sammen på en måde, når vi ikke er superledende, eller på en anden måde, når vi så er superledende? Så i virkeligheden, så kunne du tage den superleder, vi så på tidligere, så kunne du have den ved kun minus 180 grader, altså hvor den ikke er superledende, og så måle på den og se, hvordan den opfører sig. Køle den lidt længere ned, den bliver superledende, opfører den sig på en anden måde. Lige præcis. Og på den måde så regne sig frem til, prøve at forstå, hvad er det, der gør, at den er superledende? Fordi det er vel det, der er det helt store spørgsmål. Hvorfor er den superledende? Lige præcis. Og det kan, nu skal jeg til at sige, Nerf gun hjælpe med. Det kan neutronspredning hjælpe med. Ja, lige præcis. Christine, det er jo sindssygt spændende med de her superledere. Og hvad tror du, at vi kan få ud af det, hvis det lykkes at finde superledere, der kan virke ved måske sådan en helt normal temperatur som her? Jamen, jeg tror, at det vil kunne hjælpe os rigtig meget med den grønne omstilling. Ja. Fordi altså, selvfølgelig er ideen at have kabler, der er fuldstændig superledende, jo fantastisk, og vi kan transportere strøm, uden at vi mister noget af den på vejen. Men selv hvis vi bare kommer et lille stykke af vejen, og vi kan måske finde ud af, hvordan vi laver bare bedre ledende materialer, bare en lille smule bedre, altså, så vil det også gøre rigtig, rigtig meget ved vores klimaproblemer. Fordi vi simpelthen så kan nemmere transportere strøm på længere afstande hen, hvor der er behov for den. Lige præcis. Og bedre udnytte den strøm, vi nu engang producerer, så der er mindre tab. Og hvad tænker du så? Hvornår tror du så, vi har superledere? Kommer de nogensinde? Jeg tror på, at de kommer, men spørgsmålet er, hvornår. Det kan være, at der er nogen, der finder en stuetemperatur superleder i morgen. Det kan være, at det er om 50 år. Nu forsker du jo i materialer, hvordan de er opbygget. Hvad håber du på at opnå eller finde ud af med din forskning? Jeg håber på at kunne forstå og få et stort overblik over alle de magnetiske signaler. Og det er det, jeg håber på, at der kan ske her på ISS, når det kommer op at køre. Og det er, så vi simpelthen kan få et overblik over alle de magnetiske signaler, der skal være inde i materialet. Og når du siger magnetiske signaler, så er det en måde at forstå, hvordan det materiale, du undersøger, magnetisk er opbygget indeni, fordi det ved man faktisk ikke. Man har en idé, men indtil videre har vi kun kunnet få meget sådan små udklip. Vi vil gerne have det store overblik. Ja, i virkeligheden, nu kender man nogle enkelte brikker af puslespillet. Du skal så samle de sidste 1000 brikker rundt om og få resten af billedet. Mig og tusindvis af andre forskere rundt om i verden. Men jeg håber på at kunne i hvert fald komme med mit lille stykke til puslespillet. Du lægger nogle få af brikkerne ind. Jeg vil rigtig gerne hjælpe sammen med de andre og lægge nogle få af brikkerne. Det håber jeg på at kunne bidrage med. Superledere, de er virkelig fede og vil kunne komme til at gøre en masse gavn og for eksempel give os masser af grøn energi. Derfor så er det også mega vigtigt, at der er forskere, ligesom Christine, der prøver at undersøge dem og gøre os meget klogere på deres egenskaber. Tak fordi du sendte med her helt til sidst. Vi kunne godt tænke os at lave flere videoer som den her, hvor vi besøger forskere og ser på, hvad de laver. Så hvis du har en idé til et emne, vi skal på undersøge, eller en bestemt forsker, du gerne vil høre mere fra, så skriv endelig en kommentar med det. Hej.